Hej, jeg har nu været på testosteron i 1 år og 3 måneder. Og for cirka 2 måneder siden, der skiftede jeg over til at få Nebido-injektioner i stedet for at få gel. De skal gives hver 3. måned. Jeg fik stik nummer 2 6 uger efter det første stik, for ligesom at opbygge et depot, men så skal der gå de her 12 uger fra nu af. Og inden jeg skal have det næste stik, skal jeg have taget blodprøver og snakke sammen med CKI, for at se, om min tal ligger godt, om vi skal justere dosis eller interval mellem dosis. Jeg var lidt nervøs for at skifte til injektioner, fordi jeg skal ud til egen læge og få dem givet, om at jeg frygtede, at der måske var lidt undertoner af noget transfobi eller sådan noget. Det er der overhovedet ikke. Det er så jo ikke lægen, der giver dem, det er sygeplejersk. Og det gør de super godt. Super venlige og snakker mig igennem, hvad der skal ske. Siger, nu skal jeg lige ud og hente kanylen og trække det her op, og det er sådan noget tykflydende noget, og du får den her i ballen, og det kan godt svige lidt, når det er, du får den. Og det går lidt langsomt, fordi igen, det er tykflydende. Og det var så det. Og den ene spurgte der, om jeg ville have flasken med hjem, for, som hun sagde, det er der en af mine andre patienter, der godt kan lide at tage den med hjem som souvenir. Det vil jeg også gerne. Så det er bare godt. Og efter sigende, så skal maskuliniseringen gå lidt hurtigere på Nebido end på gel. Og jeg synes også, at mine små hår på hagen og på overlæben er begyndt at blive lidt flere og lidt tykkere. Det er altså ikke kun indbildning nu. Det er de. Men fordi jeg er lyshåret, så kan man ikke rigtig se dem endnu stadigvæk. Jeg overvejer stadig, om jeg skal farve dem, men jeg tør ikke helt. Om det så er på grund af testosteron, eller fordi jeg bruger beard growth kit, eller en kombi, det er nok. Og jeg må ikke barbere det, så længe jeg får det der beard growth kit creme, den går ind og stimulerer hårsækkene. Men de siger, at hvis man barberer det, så stopper man processen igen. Så jeg kommer til at se rigtig teenager-agtig ud med hensyn til skæg det næste hele år, måske længere tid. Det er lidt sjovt, men jeg kan godt lide, at det er der. At jeg glæder mig til, at det bliver mere udtalt. For et par uger siden begyndte jeg at få lidt udflåd igen, og det generer mig voldsomt. Jeg havde ikke lagt mærke til, at det var stoppet, mens jeg var på gel. Men jeg har i hvert fald ikke savnet det. Og nu er det så kommet tilbage, at jeg skal have ringet til CKI og hørt om det, fordi testosteronen er blevet optaget i min krop, eller ikke virker, eller sådan noget. Det vil være mærkeligt. Men jeg kan ikke lide det. De skulle tage at holde op. Det kan også være, fordi måske min libido er steget igen. Det var jeg også helst fri for. Men det kan jo være, at hele sådan understillet ligesom har gang i noget, som så også fører til udflåd. Men jeg var helst fri for det. Så er jeg øm i halsen for tiden. Og i starten tænkte jeg, jeg ved, om jeg er forkølet og har lidt halsbetændelse, eller hvad det er. Men jeg tror, at det er stemmen, der er ved at falde igen. Jeg synes, jeg kan høre det. Jeg synes, der er også andre, som er sådan, din stemme bliver dybere og dybere. Hvis man ikke ser dig en måned, så er den faldet igen. Det kan jeg godt lide. Jeg vil gerne have en dyb, velklingende stemme. Og jeg kan også mærke det, når jeg synger, og når jeg synger til, så bliver jeg øm og træt i stemmen. Så det glæder jeg mig til. Det bliver endnu dybere. For et par måneder siden havde jeg sådan en mentalt dyk. Ikke lige så dybt, som jeg har været tidligere på nogen som helst måde. Men nogle af de sindstilstande, jeg havde der, har jeg også haft tidligere. Og tidligere har jeg kunne græde. Og det gjorde jeg ikke rigtigt den her gang. Så jeg tror måske det der med, at man græder med en på te, det også gælder for mig. Det kan også være, at jeg har haft mere modstand på at græde. Det ved jeg ikke. Jeg har ellers lige blevet så stolt af, at jeg har lært at græde igen. Men det er der ikke noget at gøre ved. Men derudover, så går jeg rundt og nyder at være til i min krop. Jeg nyder at stå op og gå rundt og være til. Jeg nyder den måde, tøjet falder på min brystkasse. Jeg nyder, at jeg begynder at kunne se musklerne på mine ben mere og på mine arme. Og det er bare fedt. Og når jeg ser folk ude i verden med bryster, så tænker jeg, det er godt, det ikke er mig. Og lægger en hånd på min
fantastiske, flade brystkasse. Og jeg er så super taknemmelig for, at det kunne lade sig gøre for mig at få topoperation. Den mængde livsglæde og livskvalitet, det har givet mig, er helt vildt. Helt vildt. Jeg var i London for en måneds tid siden og lavede yoga med min kære yogalærer, og der var nogle andre mænd i salen, som smed trøjen og lavede yoga i bare overkrop, og det vil jeg også. Det plejer jeg at gøre herhjemme. Jeg var sådan lidt tilbageholdende, fordi jeg har og hvad jeg har gjort tidligere og sådan noget. Men jeg smed også overtøjet og lavede yoga i bare overkrop, og det var så fedt. Der var altså den frihed, der var i bare at kunne være til at lave yoga i bare overkrop, er helt fantastisk. Og det er også rigtig, rigtig fedt med den accept og sådan, wow, respekt for det, du er igennem, fra dem, som er med, som har kendt mig fra før jeg begyndte at transitionere. Det betyder altså også rigtig, rigtig meget med accept og ja, det er fedt. Accept og fællesskab. Men derudover, mens jeg var i London, så i tog og busser og på restauranter, der blev jeg konsekvent tiltalt med ma'am og ikke sir. Og det var lidt træls, fordi her gik jeg ellers og troede, at jeg passerede temmelig godt. Måske fordi jeg ikke er så høj. Men fejlkønning gør mig mindre nu, end det har gjort tidligere. For jeg ved, hvor jeg er på vej hen. Jeg ved, testosteronen er ved at gøre det, den skal gøre. Så jeg skal nok nå derhen, at jeg så ikke er så langt endnu. Det er, hvad det er. Og det er også ret fedt at være et sted, hvor fejlkønning ikke gør mig så ked af det, som det gjorde tidligere. Så er jeg en lille smule ude på arbejde. En af mine kollegaer, som jeg arbejder en del sammen med, er Bøsse. Og over frokosten, der fik vi snakket om et eller andet. Det var vist noget med, at mine børn er en regnbue, eller vi er en regnbuefamilie. Mig og mine børn med 2 fædre og en bonusmør. Og efter det har vi haft sådan lidt indforstået queer moments med cis-hætterne, forstår det ikke, og gamle hvide mænd og sådan noget. Og det er ret fedt at have sådan et hverdagsfællesskab med en anden queer. Det har jeg aldrig haft før. Så jeg nyder det. Jeg skal nok passe på ikke at overgøre det, fordi det er jo først og fremmest en arbejdssituation, vi har. Ikke? Men det er også bare rart. Det var Stefano. Tak for at I lyttede med. Vi ses en gang.